Hej, mit navn er Sara, og jeg vil i dag fremføre bevis for, at ax i n har den afledte funktion f-mærke af x lig med 2ax. Men først så vil jeg lige forklare lidt om betydningen af differentiabilitet. Og det betyder egentlig, at man kan tegne en entydig tangent på hvert et punkt af grafen. Og det betyder også, at det er en graf som den her, hvor den ligesom er glat. Den har ikke nogen knæk eller nogen spring, som sådan er afbrydelser i grafen. Her på grafen så kan vi også se, hvad det er, vi skal bevise lidt senere. Fordi vi har 2 punkter her. Vores punkt 1 og vores punkt 2. Men hvad der egentlig er vigtigt her, det er, at afstanden mellem det her punkt på x-aksen og det her punkt til x-aksen, det var egentlig kunne få det frem her, så afstanden mellem det her punkt og det her punkt, det kalder vi for h. Og afstanden mellem det her punkt, det her punkt, det kalder vi f af xo, og det her punkt kalder vi f af xo plus h. Og afstanden mellem de her to, det er funktionstilvæksten. Godt. Og så kan vi starte. For det første vi skal, det er at beregne funktionstilvæksten. Derefter så vil vi finde differenskoefficienten. Den finder vi ved delta y divideret med h. Og så vil vi finde differentialkoefficienten, altså grænseværdien, når h går mod 0. Og det gør vi med den her ligning her. Godt. Lad os begynde. Og som sagt før, så er funktionstilvæksten afstanden mellem de her 2 punkter. Og det giver egentlig også ret god mening, når man kigger på vores formel her. Fordi det er jo egentlig bare f af x0 plus h, altså det her punkt, minus f af x0, altså det her punkt. Godt. Nu skal vi så sætte vores xo plus h ind på x's plads. Det ser sådan her ud, fordi det var jo a gange x i anden, og så siger vi minus, og så sætter vi xo på x's plads, og det ser så sådan her ud. Det er altså vores funktionstilvækst. Så skal vi finde differenskoefficienten. Og for at finde den, så skal vi dividere funktionstilvæksten. Den har vi heroppe. Der er vores forkortelse delta y. Den skal vi dividere med h. Og som vi husker før, så var h den afstand imellem de 2 punkter på x-aksen. Men før vi gør det, så vil jeg gerne lige lave nogle omskrivninger. Og til at starte med, så skal jeg bruge første kvadratsætning, og den siger a plus b i anden er det samme som a i anden plus b i anden plus 2 gange a gange b. Ja. Godt. Og når vi så lægger det over på vores xo plus h i anden, så kommer det til at se sådan her ud. xo i anden, h i anden, plus 2 gange x 0 gange h. Og så har vi stadig vores minus ax 0 i anden her. Godt. Nu skal vi så have fjernet parentesen her. Og det gør vi ved at gange a ind i parentesen. Så vi ganger altså a med det her led, og med det her led, og med det her led. Og så får vi den her bryg. Og når vi kigger på den, så kan vi jo hurtigt se, at vi har ax0 i anden, og vi har minus ax0 i anden. De går simpelthen ud med hinanden, de to.
Og tilbage så har vi så en lidt kortere bryg, der hedder AH i anden. A2 AX 0 H. Godt. Og det skal vi så dividere med H. Jeg kan sætte H foran parentesen her, fordi at AH i anden, som jeg har her, det er det samme som H gange A gange H. Ja, når man ganger, så kan man jo bare bytte rundt på rækkefølgen. Så det er egentlig det samme. Og det her H, det forsvinder, fordi det er uden for parentesen. Og så dividerer vi H, og de går altså ud med hinanden. Og så står vi tilbage med AH plus 2AX 0. Godt. Det var anden del af tretrinsreglen. Så når vi til den tredje del, og det er beregning af grænseværdien for den her bryg, når H går mod 0. Og for at gøre det, så har vi jo den her formel, og herop, det er jo bare vores differenskoefficient. Godt. Og vores differenskoefficient, den har vi jo lige fundet. Det er den her. Og så skal vi finde ud af, hvad der sker, når den går mod 0. Hvis vi kigger på andet led her, 2AX, der sker der ikke rigtig noget, når H går mod 0. Fordi der er ikke noget H i det led. Herover er der et H. Og når H går mod 0, så bliver betyder at H bliver mindre og mindre. Og fordi at vi ved, at den her forskrift er differentiabel, altså der ikke er nogen knæk i grafen, jamen så ved vi også, at H går mod 0, og dermed bliver mindre og mindre. Det betyder, at det her, det er lige med 0 plus 2AX. Og siden, når man plusser noget med 0, det giver nogen forskel, så det er jo endelig bare lige med 2AX. Og der har vi så beviset.